April, Chris. Ja. Vi sidder her i, nu kan jeg igen ikke huske, hvad det var for en kirke. Kristuskirken. Kristus, den skulle man da nok kunne Det huske. Selve frelseren. Ja. Men altså, der sidder vi, og det er jo bare en kirke. Udmærket kirke, for den har åbnet sine døre for os. Alle de hjemløse, og det er januar måned, og der er isnende koldt udenfor. Og så er det bare, jeg vil spørge, hvad fik dig til at tage sådan et initiativ, at nu skulle der altså bare åbnes dørene, for at de hjemløse kunne komme ind og have et sted at varme sig? Der er mange årsager til at starte det her op. Det kom egentlig af torsdag, der fik jeg meldt mig til den indsamling, der hedder Hjælp en hjemløs, som laver en indsamling via Facebook-gruppen, for at samle soveposer og andet ind til hjemløse. Og så natten til fredag, så kom min 13-årige datter ind til mig og sagde, hvor er jeg glad for, at vi ligger herinde i varmen, og vi ikke ligger ude i den her kulde. Og så gik det egentlig op for mig, at jeg var privilegeret og heldig, fordi jeg havde tag over hovedet, og jeg havde vand, og jeg havde varme. Ikke mindst varme i en temperatur, hvor vi kom ned på minus 10 grader. En af de hårdeste weekender, vi overhovedet har haft i Danmark i 14 år. Og så fandt jeg ud af, at der ligger faktisk rigtig mange mennesker ude på den her gade, hvor at vi har så mange dejlige lokaler i København, der gør, at det burde vi da kunne slå dørene op for. Så jeg ringede til Socialforvaltningen, og jeg ringede til Socialministeriet for at høre, om de kunne gøre noget. Og det kunne de ikke. De ville ikke. Så kontaktede jeg kulturhuse og andre instanser rundt omkring, og jeg havde ikke rigtig et stort held med at komme igennem nogen steder. Så ringede jeg til Helene Vindsmark, som sprang på og sagde, det vil jeg da gerne være frisk på at hjælpe med, fordi det synes jeg egentlig lyder som en rigtig god idé. Det har du da ret i. Så Helene arbejdede hjemme fra sig, og jeg arbejdede ud fra mig. Så jeg kontaktede Christiansborg. Tænkte, der må der være nogle mennesker derinde, som der rent faktisk kan bruge til noget fornuftigt. Og det var der så. Jeg fik kontakt til Maja Dansgaard fra SF, som tog fat i en af deres nyindvalgte borgerrepræsentationsrepræsentanter, Claus Myking, som jeg så fik en samtale med i telefonen, som havde Blågården skole. Der var han skoleleder, så jeg fik en god snak, og vi fik lukket op for gymnastiksalene. Og så gik vi ellers bare derfra slag i slag. Helene ringede så og sagde, at Alhelgenskirken på Amager, de var sørme også friske og ville springe på, fordi det kunne de da egentlig også godt se. Så joined forces og næstekærlighed, og så kørte vi den vej rundt, skrev rundt i Facebook-gruppen, og inden vi fik sætte os om, så var alt det her stablet på bækkene. Der har været en masse arbejde og en masse fantastiske mennesker, der har været involveret i det her. Det er jo ikke en organisation, og det er jo ikke et politisk tiltag. Det er jo borgerne i København, der har fået nok af, at vi sidder med en uduelig regering, som har en indvandrerpolitik og en hjemløsepolitik, der spiller fallit. Der er en grønlænder i baggrunden, der blander sig. Han snakker i søvn, og jeg tror også, han synes, det er en rigtig irriterende regering. Det tror jeg. Det kunne man godt forestille sig, fordi den tager ikke udgangspunkt i de problemer, som der er på gadeplan. Jeg tror, at mange politikere i Danmark kunne have en fantastisk gavnlig effekt af at komme herud og se virkeligheden. Jo, jeg tror godt, at vi kan forstå hinanden, og vi er her for at hjælpe hinanden. Det er det, der er så godt. Jeg synes, det er flot, at det kan lade sig gøre, at man kan åbne lokalerne på den måde, ikke? Og få gøre noget for nogle mennesker, som har det så svært. Altså, fordi det er jo ikke alle mennesker, der har en varm seng, de kan kryve ind i. Og jeg har også ligget hjemme i min seng og tænkt, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre nu? Altså, hvem ville være med til at gøre noget? Så hørte jeg om dit projekt, og så blev jeg fuldstændig sådan flov over, at hvorfor har jeg ikke selv taget knoglen og ringet og spurgt? Men det var altså dig, der gjorde det. Og det synes jeg bare er så... jeg bliver sådan... jeg bliver altid lidt sådan mundflov og ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Men jeg synes, det er sådan nogle initiativer, vi skal have flere af. Jeg vil jo sige, at nu har jeg jo ret rundt omkring dig de sidste par år her, og du har i den grad også været en kæmpe inspirationskilde for mig. Og jeg tror også for mange andre. Fordi du gør noget, du gør en forskel, og du er kendt, og folk ved, hvem du er, og kunstner. Men du går ud og bruger dit navn og dit ansigt til at hjælpe dem, som der er svage i samfundet, og har brug for vores håndsrækning. Vi er et samfund, der har bygget os selv op på solidaritet, og det at være socialt bevidste. Og det synes jeg bare ikke er den regering, vi har lige nu.
den har spillet fallit. Den misbruger det samfund, vi har bygget op igennem 40 år, og melder helt pas, og så kasserer det hele. Og så prøver de på at bevare illusionen til verden udadtil, og fremgå med et godt eksempel, og det gør de ikke. De udhuler alt. De udhuler kontanthjælpen, de udhuler aktiveringen, de udhuler de hjemløses rettigheder, de udhuler alt, hvad der har et socialt perspektiv, eliminerer det, fjerner de økonomiske muligheder, sanktionerer, begrænser. Og så kan man så stille sig selv spørgsmålet, okay, hvis ikke de gør det, hvad så, løber vi så løbs? Nej, det gør vi ikke. Det gør vi dælme ikke. Vi er et lille bitte samfund. Vi består af 6 millioner mennesker. Der er begrænset for, hvor mange arbejdsløse vi har, og har plads til at have. Der er trods alt arbejdspladser. Men vi har altid... Vi fik kildeskatten i 72 af samme årsag. At hvis vi alle sammen bidrager til en fælles forsikringskasse, som vi kaldte for skat, så vil vi kunne opretholde en ordentlig skolegang, et sundhedsvæsen, der fungerede, og et socialt velfærdssamfund, hvor at den, der stod i en akut situation, i en social begivenhed, som det er at være hjemløs, eller en skilsmisse, eller blive arbejdsløs, eller blive skilt, så kunne vi få den fornødne hjælp til at opretholde en værdig tilværelse. Og det har vi ikke længere. Og det er det, jeg som borger, ganske almindelig borger i det her samfund, har reageret imod og sagt, nu er det fandme nok. Og jeg er ikke den eneste. Fordi det initiativ her har stimuleret rigtig mange danskere til at rejse sig op og sige, hvad kan jeg gøre? Og de har gjort det. Jeg har brugt min stemme. Jeg råbte højst i fredags. Jeg tror, der er rigtig mange, der har tænkt det samme, og ikke har vidst, hvordan man gjorde det. Det gør jeg heller ikke. Jeg gjorde det bare. Og der er heldigvis massiv opbakning fra alle fronter om, at de vil gøre en indsats og være med til at gøre en forskel. Jeg var jo med der den første aften, hvor vi var derude på Amager, og der så vi jo, hvordan folk de kom slæbende med hjælp. Og nej, det var ude på Nørrebro faktisk, på den skole, jeg havde fået med dem. For lige da vi ankom, så kom de slæbende med dyner og madrasser og puder og mad. Og der var et selskab, der havde holdt barnedåb ovenover. De havde lidt for meget mad, så havde de stillet det ned, og der var en gammel dame, der kom med cigaretter og tandpasta, og hun havde ved Gud ikke noget som helst at give af selv. Mens jeg var sammen med, der var der en ung pige fra Aarhus, var hun ikke fra Aarhus, hende der ringede og sagde, at nu ville hun åbne sit hjem, så kunne de bare alle komme og sove hos hende. En ung kvinde, som er enlig mor, havde ikke ret mange midler. Fantastisk pige, Karin Holm. Og så siger hun så, jeg kan ikke hjælpe, jeg har ikke nogen penge, og jeg har ikke noget tøj, jeg kan undvære. Men jeg har en sofa. Har du en hjemløs, så send ham herop, eller hende herop. Det er da initiativ. Dem, der ikke har ret meget, er villige til at dele det, de har. Men jeg vil så også lige sige, dem, der har ret meget, har jeg altså også oplevet komme og dele. Jeg har oplevet mennesker, der står på hovedet i alt, hvad de har af klædeskab og andet og kommet med. Der var nogle unge mennesker, der rejste fra Næstved af med 48 kasser sodavand og nybagte boller og kører herind i Kristuskirken og sætter det og siger, det er til jer. Det er da fantastisk. Altså, det er da danskerne, der bakker op om det her. Det er jo ikke, hvor vores politikere henne. Vi har ikke set dem. Nej, nu var der så en lokalpolitiker her i aften fra Enhedslisten. Ja. Men han er jo ikke særlig populær hos de andre politikere. Det er sådan en kvinde som Karen Ellemann, vi skal have fingre i. Og hende du prøvede at få møde med, jeg ved ikke hvor lang tid, bliver det mon til noget? Det håber jeg da på. Fordi ellers så må vi jo sådan sparke døren ind på andre måder. Altså, det er jo rimelig vigtigt, at vi har den øverste repræsentant for vores socialområde, der arver et cirkulære fra den tidligere socialminister Karen Jespersen, der bliver sendt rundt til samtlige socialforvaltninger netop omkring problematikken om udenlandske hjemløse. Der hedder, at til varmestuer og socialcentre, at I må ikke hjælpe dem, for gør I det, så lukker vi for støtten. Altså, når den nuværende socialminister sidder med magten, og det viser sig kun at være cirkulære, at hun med et eneste pennestrøg, eller en tast på en keytast på en computer, kan annullere det cirkulære, så alle herberg, alle varmestuer har mulighed for at få økonomisk støtte til, at alle hjemløse, uanset nationalitet, etnisk oprindelse eller hudfarve eller andet, kan få den hjælp, vi har brug for i sådan en situation, som vi står i lige nu, med ekstreme kuldegrader og ikke sengepladser nok. Så forstår jeg ikke, hun ikke gør det. Hun har så travlt med madpakker og alt muligt andet, i stedet for at forhandle sig til det her. Og det undrer mig i øvrigt også, at den danske regering ikke kommer på banen i den her problematik.
Fordi at Haiti, de er jo desværre blevet ramt af et jordskælv,